Så skal vi lige lave en krydskonsistance. Bare ud. 0. Direkte ned til lampen. L. Over i den første afbryder. Her. En blå her. Og en jord her. Fuldstændig det samme herover. En brun. Og en blå. Og en jord. Herop ved dåsen samler vi jord og en blå og kører den brune i lampen, altså L i lampen. Og hvad sker der så? Trykker vi hernede, så er der lys. Vi tænder og slukke. Trykker vi her, er der lys, og vi kan tænde og slukke. Fuck kostbalance.